Sådan. Yep. Fantastisk. Hvis nu jeg står stille her, så sker der nok ikke mere. Jeg skal fortælle lidt om, om toptuning af gamle elektronik. Det har vist sig over tid, at jeg er gået hen og fået mig en hobby. Jeg arbejder med tidssynkronisering af computer og sådan nogle ting, og så starter man med at købe en, en gammel HP-tæller på eBay, som kan måle nogle ting, og så skal man også bruge en strømforsyning, og så kommer der rigtig godt tilbud på, og så på et tidspunkt så går det op for en, at man har fået en hobby. Den, jeg skal tale om i dag primært, det er den, der står heroppe. Det er en rubidium frekvensnormal. Og så bliver vi nødt til lige at tage en kort fysiktime. Det er det periodiske system. Hvem ved, hvor alkalimetallerne er henne? Ja, det er rigtigt. Den yderste kolonne herude. Hvad er der specielt ved dem? Udover at de eksploderer, når man kommer dem i vand. De har kun én elektron i den yderste skal. Og hvad er det så, det betyder? Jo, det betyder, at den er et såkaldt S-orbital, som er kugleformet. Det vil sige, den er et eller andet sted inden for den her kugle. Præcis hvor, det ved man ikke, der er en usikkerhed. Men fidusen ved den er inden for den kugle, det er, at den kan faktisk også være i atomkernen. Det lyder sådan en lille smule bagvendt, men fordi den har meget høj hastighed, når den gør det, så sker der ikke nogen sjove reaktioner. Og fordi den kan være i atomkernen, så kan elektronens spin vekselvirke med kernens spin. Og enten være samme vej eller modsat vej. Og det giver en energiforskel, som ligger nede i mikrobølgeområdet. For cesium er det cirka 9 gigahertz. Og det vil sige, at vi er nede i et område, hvor man faktisk kan arbejde med elektronik. Det har så desværre også den lille ulempe, at det også er magnetfeltfølsom. Det giver en komplikation, og det er den, vi blandt andet skal snakke om. I en cesiumfrekvensnormal, så har man en ovn her, hvor man koger nogle cesiumatomer, så kommer der noget gas, så prøver man på at få dem ud i cirka samme retning, sender dem igennem et magnetfelt med en meget høj gradient, altså hvor magnetfeltet ændrer sig på et meget stort område, så kan man simpelthen sortere dem i den ene og den anden spinvariant. Så tager man den ene variant og sender igennem et mikrobølgefelt, der er delt i to. Så i den anden ende har man et sæt magneter igen, skiller dem ad, og så ser man, hvor mange af dem, man ændrede retning på. Hvis den mikrobølgefrekvens, man sender ind, er rigtig, så skifter man retning på dem alle sammen. Og det kan man jo så simpelthen se med en detektor her, der siger, hvor mange kommer der ud i den her side. Så har man en tilbagekoblingssløjfe udenom det, og så har man en frekvensnormal, der er utrolig stabil. Den første af dem så sådan her ud. Det er Louis Essen, der står her med sit hjemmesløjt. Jeg tror lige, jeg skal den der til at... Sådan der. Det er den første atomfrekvensnormal. Man kan se den over på Londons Tekniske Museum nu om dagen. Og det her, det er det billede, man normalt ser. Det, de så reelt glemmer, det er, at der står en strive rak herovre bag ved med al elektronikken. Det var et større foretagende. Det her, det er vakuumpumpen. En af de sjove ting ved det her, det var, at man i 1990 cirka, var der en PhD-studerende, som sagde, men den er jo ikke 0 grader Kelvin. Så der er jo en sortlegemestråling indeni, som frekvensmodulerer. Og så måtte man hen og skrue dem alle sammen ned i frekvens. Hvis man plotter, så kan man simpelthen se tiden, der er lige sådan en knække i 1990, hvor de alle sammen lige skruede lidt ned for hastigheden. Men de blev mindre. Det lykkedes et firma, der hed Varian, at bygge hele det der show ind i sådan en lille cylinder. Så lykkedes det HP at gøre den en lille smule kortere, det der købt Varian, så man kunne lave et 19-tommer unit med sådan en atomfrekvensnormal. Og så har vi dem ellers i forskellige generationer op indtil den nyeste, der står heroppe. En af de primære kunder til den tidlige model var amerikanske ubåde, som bruger inertiel navigation. Det her tillod dem faktisk at sejle rundt i ugevis, uden at stikke hovedet op, og stadigvæk vide, hvor de var, og stadigvæk være synkroniseret mod senderne på land og sådan nogle ting. Og det forklarer formodentlig prisen, fordi det er en ret høj kilopris. I nutidskroner kostede den der 1 million. Den næste model var lidt billigere.
Så er der den, som senere blev den rigtige ubådsmodel, som er kendetegnet ved, at den fylder lidt mindre og vejer lidt mindre. Det betyder noget i ubåd. Så den, jeg skal snakke om her. Og så er der den seneste model, som stadigvæk er den, der styrer, hvad klokken er nu om dagen i store træk. Den her, den er en anelse billigere, for at sige det pænt. Den koster kun det halve. Det er fordi, det er faktisk ikke en cesiumstandard. Det er en rubidiumstandard. Den er fra 1968, hvilket vil sige, at jeg var så høj dengang, de introducerede den. Og der er en glimrende artikel her i Hewlett Packard Journal om, hvor de forklarer op og ned dørstolper. Man kan se, hvem der har lavet den. Han har så åbenbart ikke lavet så meget andet. Han dukker i hvert fald ikke ret meget op på Google. Den ser sådan her ud. Det her, det er den optiske pakke, the physics package, som man kalder det. Det her, det er en ovenstyret kvartskrystal, som laver 5 MHz signal. Det her, det er en deler, som laver et 1 Hz signal, hvor man kan stille ind, hvordan det skal passe ind i forhold til et eksternt signal. Det her, det er synthesizeren, der laver et 5 MHz signal. Det her op, det er en multiplier, der laver et 60 MHz signal. Og så er der sådan forskellige styringselektronik og strømforsyning og sådan noget. Måden det virker på, behøves vi egentlig ikke gå i detaljer med. Men i stedet for at bruge det her system med magneter, så bruger man optisk pumpning. Fordi det viser sig, at der er to isotoper af rubidium, og de har nogle optiske linjer, som ligger lige nøjagtigt perfekt i forhold til, at man kan lave sådan noget med og filtrere det igennem den ene rubidium-isotop, og så måle på den anden. Det er meget smart. Man får et signal ud, som hvis man rammer den frekvensen rigtigt, så falder lyset, lysstyrken på en fotocelle med cirka 1%. Og det er det her hak, man så kan se, hvis man scanner frekvensen, så ved man, at man har ramt den rigtige frekvens. Der er en glimrende manualse, som forklarer op og ned dørstolper med diagrammer og komponentlister og alt muligt. Det er et vidunderligt instrument. Og så er der en fyr, der hedder Corby Dawson, som har brugt hele sit liv på at reparere sådan nogen for den amerikanske flåde. Og ved alt om dem. Som kom til at læse et gammelt paper, hvor HP havde forklaret, hvad de havde tænkt sig at gøre ved den her i næste runde. Og en af de ting, de havde tænkt sig at gøre, det var at sætte et optisk båndpasfilter ind. Og så tænkte Corby, det kunne vi da prøve. Så han fik fræset plads til og fik sat sådan et ultraviolet båndpasfilter, som lige nøjagtigt lader den der frekvens igennem og ikke alt det andet. Og så stiger stabiliteten med næsten 100 gange. Vi når ned i 10 i minus 14. Og det er sådan, nu er vi pludselig oppe i prisklassen på den øverste deroppe i præcision. Og det der, det er ikke et tal, folk kan forholde sig til, så lad os lige prøve at kigge på det. Hvor meget er 10 i minus 14? Ja, det er 0 og en hel masse 0 og et tal. Hvis nu vi laver et måleinstrument, som viser plus minus 1%, hvis vi så har et fejlsignal på 10 i minus 14, så bevæger den sig så mange grader. Det kan vi stadigvæk ikke rigtig bruge til noget. Vi tager en ulovlig grøn laserpointer og reflekterer på nålen. Og så sender vi den op på månen. Og så bevæger pletten sig 5 cm. Now we're talking. Så det var der jo lidt sport i, så tænkte jeg, okay, hvis han kan gøre det der med optikken, så er det med garanti elektronikken, der bliver det næste problem. Så jeg gav mig til at kigge på det. Og det første, jeg kiggede på, var strømforsyningen, fordi der kan man altid starte. Det her, det er sådan en fuldstændig traditionel serieregulator. Der sidder en senerdiode her. Så sidder der noget her, man i den kan lave med en operationsforstærker. Og så sidder der en serietransistor ude på chassiset som køleplade. Overstrømssikring. Når spændingen over den her lille bitte modstand bliver for stor, så lukker den det til 0. Helt klassisk. I dag vil man sætte en 317 eller et eller andet i den stil. Men der er en anden mulighed. Den her, den er bygget til at bruge til at køre fra batterier som nødstrøm, og derfor er den bygget til ikke at bruge ret meget strøm. Hele standarden bruger maksimalt 65 lige efter man har tændt den, 65 watt, mens ovnene varmer op, og derefter falder den til cirka 48. Men det er lavet på den måde, at der sidder en transformator og en ensretter, og så får man cirka 30 volt, og så kan man sætte på en anden indgang et blybatteri, og så sidder der sådan to dioder. Og så længe transformatoren har højere spænding end blybatteriet, så kører den på transformatoren.
Men det betyder, at indgangsspændingen her på regulatoren er jo altså cirka 30 volt, og udgangsspændingen er 20 volt. Så det er jo en masse effekt, man smider væk. Så jeg tog sådan en moderne DC-DC-konverter, switch mode. Traco Power har lavet en glimrende serie, der hedder 1040 og 1060. Og de har rent ud sagt fantastiske specifikationer. Det her, det er input-spændingen. Og det her, det er output. Nej, det er effekten, jeg har plottet her. Det er bare for at vise effektiviteten på den her. Hernede har vi den. Der varierer input-spændingen op og ned. Og så output-spændingen varierer med nogle ganske... med 1 millivolt, eller ikke engang, faktisk et halvt millivolt. Så godt regulerer den her. Og når man så har kørt det igennem serieregulatoren på den, så er vi nede på en variation på omkring 200 mikrovolt, uanset hvad input-spændingen er. Plus at vi har skåret en hel del af effektforbruget, så det hele blev lidt koldere og sådan nogle ting. Det var sådan en meget nem en at lave. Og for sådan noget udstyr som det her, man typisk har tændt hele tiden, er det faktisk en god forretning på et eller andet tidspunkt. 1 watt tændt konstant koster i øjeblikket omkring 17 kroner om året. Så kan man så gange med, hvor meget man bruger. Jeg vil ikke snakke om, hvor meget mit lab bruger. Men hvis I kigger på den der scenerdiode, så var det faktisk den bedste scenerdiode, man kunne købe dengang. Og man kan faktisk stadigvæk købe den. Man lægger mærke til alle de her JAN-numbers på databladet. Det betyder Joint Army Navy. Og det vil sige, det er nogen, de sælger til militæret stadigvæk. Og de koster en formue. Det er sådan en lille scenerdiode, men den koster faktisk $120. Fordi de er håndlavet. Og håndvalgt, og de smider 99% af dem, de laver ud, fordi de ikke overholder specifikationen, fordi ham, der kendte opskriften, er død. Og sådan nogle ting. Og den har faktisk ganske glimrende specifikationer, alt taget betragtning, men det kan gøres bedre. Hvis vi lige holder øje i den linje her, så fortsætter diagrammet nemlig med det kredsløb, der styrer det magnetfelt, der er udenom den her physics package. Det kan justeres, det magnetfelt, fordi det er en måde at justere frekvensen på. Der sidder et potmeter med sådan en udvekslings på, og når man justerer det, så følger den sådan en anden grads kurve med strømmen. Den styrer som magnetfeltet, og det bliver så til en lineær frekvensændring. Og jeg prøvede at regne ud, hvad den rent teoretisk skulle være. Det er den blå kurve, og så prøver jeg at måle på basen af de to transistorer, som er sådan et differentialpar. Og det passer faktisk rigtig godt. Den største... Jeg tænkte, det her, det kan vi jo bare gøre bedre. Vi kan starte med at smide en bedre op-amp i og så videre. Det kan man godt. Men man finder ud af, at det er faktisk potentiometeret, der er den største fejlkilde i det her. Fordi det er enkeltsidigt. Normalt, når man kører et potentiometer, så kører man det jo som et forholdstal. Men her kører den enkeltsidigt som en modstand mellem 0 og 1000 ohm. Og det vil sige, at eventuelle temperaturkoefficienter kommer faktisk lige igennem. Der er ikke noget med, at man kan tage forholdstallet, som man kan. Og der ligger man og roder med nøjagtighed på omkring 20 ppm. Så med mindre jeg dropper det potentiometer, så kan jeg faktisk ikke gøre det bedre. Grunden til, at man har den her frekvensjusteringsmulighed, viser sig så at være, at man kan ikke gøre det bedre om i den anden ende af udstyret. Det kommer vi til om lidt. Men eftersom det kan jeg godt, så kan jeg faktisk godt tillade mig at sige, at vi bruger bare en fast strøm. Vi skal bare lave et kredsløb, som laver en præcis strøm på for eksempel 4 milliampere eller 5 milliampere. Det er ligegyldigt. Et sted mellem 2 og 6 milliampere, den skal bare være konstant. Men hvor konstant? Hvis man drejer det her på et centimeter fra ende til anden, så ændrer frekvensen sig med 2 milliardedel. Det svarer til en strømforskel på 4 milliampere. Så kan vi dividere, så kan vi se, at den ændrer sig en halv milliontedel per volt. Nej, undskyld, per ampere. Og så kan vi sige, hvis nu vores mål det er 10 minus 14, så må den strøm, vi sender igennem, højst have 20 nanoampere støj. Okay, siger vi så. Hvis nu vi siger, at vi sender 4 milliampere igennem, og vi bruger en 2 kilo modstand til at måle det med, så betyder det, at vi har 5 ppm at lege med. Det er vores totale fejlbudget. Det betyder, at der må være 15 mikrovolt støj over den modstand. Vi skal bruge en 8 volts referencespænding. Den må maksimalt have 2
milliontedel ustabilitet og støj og alt muligt andet. Og vi kan også regne ud, hvor stor lækstrømmen må være. Den må maksimalt være 400 megaohm. Det er sådan... Det begynder at blive sjovt. Og jeg har arbejdet med et antal kredsløb. Det bedste, jeg er nået frem til nu, er det her. Hvor der sidder sådan en LM399 spændingsreference. Det er en senerdiode og en termostat var opvarmning bygget ind i sådan et lille bitte chiphus. Så man spændingsføder termostaten, den varmer den op til en eller anden relativt tilfældig temperatur, som er i nærheden af, hvor senerdioden har en flad karakteristik. Og så er hemmeligheden så, at man skal sende en meget konstant strøm igennem senerdioden. Så får man en cirka 1000 gange mere konstant spænding ud. Så vi tager spændingen fra senerdioden, sammenligner den med spændingen over den her målmodstand. Fejlsignal, transistor heroppe, der regulerer, og så tager vi den spænding heroppe, som er en lille smule større, gennem en spændingsfølge og herned igen. Så har vi lukket kredsløbet. Og her sætter vi så spolen på, hvor vi laver magnetfeltet ude i kredsløbet. Og det har jeg lært ret meget af det her, fordi til at starte med havde jeg for eksempel den her kondensatorsiden hernede. Men det er ikke nogen god idé, fordi den har en lækstrøm. Den er også følsom over for rystelser, og temperatur, og lufttryk, og fugtighed, jordstråler, gammelkommunister, jeg ved ikke, hvad den er følsom for. Men ved at flytte den herop, så kommer lækstrømmen ikke ind i billedet. Den ryger på den anden side af tilbagekoblingskredsløbet. Til gengæld har jeg jo så lidt af et støjproblem hernede, jeg må slås med. I øjeblikket har jeg en kondensatorsiden her i stedet for. Og det er jeg ikke ret glad for, fordi den lækstrøm dukker op i billedet, men dæmpet med den samlede sløjfeforstærkning, som er cirka 1000 eller sådan noget den her stil. Så i øjeblikket er den der ikke en bekymring, det er ikke den største fejlkilde. Den her modstand har kostet 200 kroner, fordi den skal være stabil. Dens stabilitet afgør ultimativt, hvor stabilt det her er. Og der kan man købe nogle metalfilmmodstande fra Vishay, som er utrolig stabile over for temperatur og luftfugtighed og alt muligt. Man kan faktisk betale lige så mange penge, man vil for en modstand, og så leverer de tilsvarende bedre performance. Jeg stoppede ved cirka 200 kroner, jeg tænkte, der må være en grænse. Referencen herover kostede, så vidt jeg husker, cirka 97 kroner. Og så et par op-amps, som har meget lav offset-spænding, så jeg heller ikke skal slås med den. Det er... Jeg har tænkt mig at prøve med et par chopper oparms i stedet for. Chopper oparms, de laver sådan et trick med, der sidder nogle interne CMOS switches i, så de skifter polariteten på indgangen og udgangen. Sådan så hvis der er en systematisk fejl derinde, så bliver den til vekselstrøm. Og så kan man udglatte den med et lavpasfilter på udgangen, og så forsvinder den. Desværre så findes de altid kun i sådan nogle bittesmå nogle pakker, og jeg har ikke taget mig sammen til at prøve at lade en af dem i endnu. Det er sådan noget med at sidde med et mikroskop og sådan nogle ting. Men det her ser meget lovende ud. Det er prototypen. Og der kommer vi så til det her med lækstrømmen og sådan nogle ting igen. Den der meget dyre modstand sidder der. Sådan en lille firkantet en. Det der, det er spændingsreferencen. Den er pakket ind i plastik for at mindske varmetabet. Sådan noget, ikke rigtig flamingo, men sådan lidt derhenad. Så de to oparms her og transistor og så videre og så videre. Og det forløbige målresultat er faktisk ganske interessant. Strømmen, det er nanoampere, vi har her. Ikke? Så strømmen den ligger og varierer sådan cirka 3 nanoampere i takt med min aircondition. Men vi er under de 20 nanoampere. Og det vil sige, nu er det her ikke den primære fejlkilde. Hvad for noget? Nej, det er temperaturen. Det er simpelthen den resterende temperaturkoefficient af komponenterne. Og det håber jeg selvfølgelig bliver en lille smule bedre, når det kommer ned og sidder rigtig løjet i et printkort og stoppe ind i æsken, i stedet for at sidde i sådan et stykke breadboard. Så jeg skal have taget mig sammen og lave et printkort. Og
så kan jeg så hive det gamle kort ud og sætte det nye kort i. Og så har vi i hvert fald elimineret den som fejlkilde. Så er der sådan en anden lille detalje, det er, at den der cesium-resonansfrekvens er jo ikke ligefrem et rundt tal. Og vi skal fra 5 til 6, bla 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 hertz. Så det første, vi skal lige huske, at det her det blev gjort i 1968, eller de har sandsynligvis arbejdet på det i 66 og 67. Ikke? Så det første, de gør, det er, at de tager de 5 MHz og ganger dem med 2. Man sender igennem en dårlig forstærker, så får man anden harmoniske. Så filtrerer man den ud. Nu har vi et 10 MHz signal. Så tager vi tredje harmoniske af det, så har vi 30 MHz. Så fordobler vi den igen, så har vi 60 MHz. Grunden til, at man sætter den der tredje harmoniske i midten, det er for, at den er typisk asymmetrisk. Når man så dobler den igen, så får man et symmetrisk signal. Nu, her har vi så 60 MHz signal. Det sender vi så ind i noget, der hedder en stepdiode. En stepdiode er en ret dårlig diode. Den har meget stor ladning i spærrelaget. Men det har den virkning, at når man så skifter polariteten over den, så skal den der ladning lige pludselig om på den anden side, og det giver sådan en meget skarp puls. Hvis man sender hvis man tager sådan en diode og sætter et 5 MHz signal på den, og så kigger på udgangen, så har man 5, 10, 15, 20, helt op til 1 GHz. Man får sådan et pindespektrum hele vejen deroppe. Så man kan for eksempel tage den 114. resonans af den, eller 114. overtone den, og så er vi faktisk ved at være tæt på. Nu mangler vi bare 5,314930002 MHz. Og vi lægger hurtigt mærke til, at hvis vi dividerer det med 1767, så får vi 3888 Hz. Og det genkender vi selvfølgelig alle sammen, fordi hvis vi dividerer 5 MHz med det rigtige tal, så får vi den samme frekvens. Så de har lavet et kredsløb, der er sådan lidt bizart. De 5 MHz går ind i en counter her, hvor der sidder sådan 4 fingerhjul med tal på. Så den laver en puls en gang imellem. Og så synkroniserer man en krystaloscillator imod de pulser. Og så kan man lave alle mulige spændende frekvenser lige i området omkring de der 5,3. Og det er derfor, man har brug for at have den der C-field-justering, for at justere mellem de frekvenser, det faktisk er muligt at lave. Det er ret smart fundet på. Desværre virker det ikke så pokkers godt igen. Det virker godt nok i forhold til den specifikation, man lavede dengang. Det her, det er jitter på et 5 MHz signal. Eller cirka 5 MHz signal. De to midterste herinde er funktionsgeneratorer, som jeg tilfældigvis har i mit lab. Og I kan se, der er ikke ret meget støj på dem. De andre to kurver her, det er synthesizeren i mine to rubidiumstandarder. Og I kan se, det virker ikke ret godt. Der er meget stor spredning på, der er ret meget stor støj. Specielt den grønne af dem har et problem med helt at bestemme sig for, om den deler med N eller N plus 1. Fordi der er måden, delerne er lavet på, er lidt speciel og sådan noget. Så det er mit næste projekt, det er at forbedre det her. Udover det her, så er der så et 137 Hz signal, som også modulerer den her frekvens. Og det er den, man afsøger den her lille bitte fordybning med. Jo, men det har jeg også gjort. Og så bliver resultatet klart bedre, men det er jo så den 19 tommer unit mere at have stående ved siden af, ikke også? Det kommer til, altså så ender vi sådan en Louis Essen-løsning, ikke? Hvis man ser på billeder nede fra PTB i Tyskland, det tyske laboratorium, så er de jo bygget en cesium-standard, som er 7 meter lang. Og det er sandsynligvis den mest stabile, der nogensinde blev bygget den slags. Og hvis man så kigger efter, så står der faktisk sådan et par 19-tommer HP-udstyr nedenunder til at lave de her frekvenser. Fordi hvorfor skulle de bygge noget selv, når HP har lavet en der, og så videre, ikke? Men målet her er i og for sig at kunne hive de gamle printkort ud og sætte nogle nye i, og så se, den bliver bedre. Ikke? Nu om dagen så laver man den slags ting med noget, der hedder Direct Digital Synthesis. Og det er egentlig et skidesmart program af princip. Dengang jeg var lille og sad og bladrede i databøger, der undrede mig over, at man kunne købe maskeprogrammerede rommer med sinustabeller. Med for eksempel 10-bit sinustabel. Hvad fanden kan man bruge en 10-bit sinustabel til? Og svaret er, at man kan bruge det til det her. Vi har et register,
Vi har en adder, og så har vi et andet register. Og så hver gang der er gået en klok, så lægger vi det der register til det her. Så får vi et tal, der render sådan op, og så starter det forfra, når den ruller rundt. Så sender vi det igennem sådan en sinus lookup tabel og igennem en DAC-konverter, en DA-konverter. Og så får vi et sinussignal herude. Afhængig af frekvensen, hvormed man opdaterer her, hvor mange, hvor mange bits man har i registret, så kan man lave en vilkårligt frekvens. Og nu om dagen, så er det sådan en chip, der er en, der hedder AD9912. Den bruger 48 bits registre. Og det vil sige, at man kan lave en vilkårlig frekvens mellem 0 Hz og 400 MHz med en opløsning på cirka 4 mikrohertz i forhold til den referencefrekvens, man kommer ind med. Og den sad jeg kiggede på, og det var så også en af de her, hvor man skal lodde sådan nogle... Nej. Men der var så heldigvis nogle danske radioamatører, der var kommet mig i forvejen. Vi har en amatørradiobeacon, der hedder OZ1GFY, opkaldt efter det internationale geofysiske år i 1956. Og de har lavet sådan et pragtfuldt printkort her, hvor der sidder sådan en AD, eller hvad hedder det, DDS, og så sidder der en microcontroller og en USB-port og sådan lidt andet. Og de bruger den til at sende underlige radioamatør-modulationsmåder fra Morse og op efter. Og jeg er så ved at skrive noget firmware til den, som kan bruges til at køre sådan en atomfrekvens normalt, inklusive den der modulation, hvor man afsøger osv. Det har jeg ikke nogen målinger på endnu, men det er næste projekt. Fordi så kan jeg så tage hele den der underlige 5 MHz synthesizer ud. Det glæder mig meget til at se, hvordan det kommer til at virke. Hvorfor noget? Nej, det er en forkert frekvens. Men fidusen er, at det her tillader mig også at lave nogle andre måder at følge den der resonans på. En lineagtig, bare en sinus, der scanner hen over og sådan noget. Så der bliver lidt spørgeskæmt her. Så dukker der så et andet lille problem op. Det er jo en atomfrekvens normalt, så der skal jo et ur på. Så HP de solgte en option 1, som var et Patek Philippe mekanisk ur, 24 timers ur. Det kunne man både købe til deres cesium og til deres rubidium standarder. Og det får et 1 Hz signal, som er delt ned fra de 5 MHz. Og så tik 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 tikker uret. Og så på et tidspunkt skifter de til et digital ur. Men nu har de jo så den der hul i kassen, så det skal være rundt. Og så finder de heldigvis nok, at National Semiconductor har lavet en serie chips til vækkeure, som tager input enten 50 eller 60 Hz. Fordi det er jo, så kan man bare tage lysnetsfrekvensen og så videre. Så de bruger sådan en, men så skal de jo så fra det her 1 Hz signal op til 50 Hz. Så de laver sådan et kredsløb, hvor hver gang der kommer sådan et 1 Hz signal, så åbner den monostabil, som åbner for en bistabil, som så sender ca. 50 pulser. Og så er sådan en lille smule gedemarked med, når man så skal stille det, så er den nødt til at nulstille den der og sådan nogle ting. Det er sådan lidt... Og derudover, så er det en MOS-chip, så den skal bruge nogle underlige spændinger. Så der skal også lige være plads til sådan en DC-DC-converter på det her lille runde print, som... og så videre. Og mit problem var, at det virkede ikke. Der var sådan meget lidt lys i de her lysdioder og sådan nogle ting. Så senere så ændrede de det her kredsløb til en 555 chip. Og senere igen fik de National til at lave en chip, der tog 1 Hz input signal. Det er så nogen, der er forvirret, fordi de troede, når den var syg, så havde de jo skiftet den med sådan en National chip. Og så virkede det ikke, vel? Fordi det skulle være en speciel version af den og sådan nogle ting. Meget morsomt. Mit lysdiode-display var en lille smule svagt, og så gav jeg mig til at fejlsøge det. Det viste sig så at være den der DC-DC-konverter, der var blevet blød i knæene. Og så tænkte jeg, ja, den kan vi jo så godt fejlsøge på og så videre. Men så besluttede jeg mig for at lave et helt nyt print i stedet for. Der sidder en armchip, en 32-bits armchip i et 8-pin deep hus, som direkte tager de 5 MHz ind og laver 1 Hz signal ud til den anden chip, som sidder på kredsløbet nedenunder. Og så sidder der på moderne DC-DC-converter. Og så har det lidt ekstra features, sådan, så man kan synkronisere det til eksterne signaler og sådan nogle ting.
Det er faktisk mit første rundprint. Og det er også det første, jeg har lavet i KiCad. Så det var sådan en... Bare det her går godt. Men det gjorde det. Jeg har nu et nydeligt urdisplay på den. Det her, det er et andet eksempel på, på sådan et gammelt opgraderingsprojekt. Det er ikke mig, der har lavet den her. Det her, det er sådan en tæller, alle timenodes må have, fordi den kan måle 20 picosekunders tidsforskel. Det svarer altså til 6 cm ved lyshastighed. Og det er faktisk en meget god demonstration. Man tager sådan en ledning og en impulsgenerator, og så kan man sådan køre sådan en probe hen over, og så kan man se tallet ændre sig, afhængig af, hvor langt signalet når dernedad. Det er sådan noget 2G-elever, de bliver sådan meget sådan, nå, lige godt. En af mine hobbyer er, at DisiSim bliver gammel kode. Og derfor så har jeg et projekt på GitHub, hvor jeg blandt andet har DisiSim lavet den her. Så en dag, så fik jeg det her billede i en e-mail. Okay, hvad foregår der her? Det er så en fyr, der hedder John Simmons. Han har simpelthen han har lavet et nyt CPU-kort, hvor der sidder en BeagleBone på, som emulerer 6800-koden og har fat i bussen nede i instrumentet. Så nu har vi pludselig fået Ethernet-port på det her instrument. Det betyder så til gengæld, det tager det meste af et minut for den at boot. Gammel dag kunne man bare tænde, og så var den op med det samme. Det er lidt irriterende. Men nu kan den faktisk måle hurtigere. I den gamle version kunne man hive målingerne ud ved hjælp af det, der hedder en HPIB-bus, IEEE 488. Og der kunne man lave ca. 5.000 målinger i sekundet. Nu, med den her variant, der kan vi lave næsten 10.000 målinger i sekundet, fordi vi simpelthen har mere CPU-kraft. Og kan nøjes med at lave de instruktioner på bussen, som er nødvendige for at lave målingen. Vi har ikke brug for at gå ud på bussen for at læse rommen og rammen, for eksempel. Så vi kan pakke busoperationerne meget tættere sammen. Jeg har sluttet af med mine regler for gamle elektronik. De første 20 regler er temmelig enslydende. Lad nu være at sætte strøm på. Det er fristende, men lad nu være. Det første, I skal gøre, det er, at I skal tjekke, om der er sådan en spændingsvælger bagpå. Og så skal I sætte den til 240 volt. Fordi vi kører ikke 220 volt mere. Vi kører 230 volt nu om dagen. Sæt den op på 240 volt. Så er der rigtig meget udstyr, der har det, der hedder en Y-kondensator. En Y-kondensator er en papirkondensator, som sidder hen over 0 og fase for at tage støj. Og papirkondensatorer, de suger fugt. Men hvis der er strøm på dem, så bliver de en lille smule varme, og så fordamper fugten, og så er det ikke noget problem. Men når de står i 25 år uden strøm på, så er de suget meget fugt, og så ser de sådan der ud, når man sætter strøm på. Og det lugter en lille smule som brændt avispapir, og som regel sker der ikke andet end det. Man får sådan en lille paddehattesky, hvis man har taget låget af først. Det er meget flot ud. Skift dem. Eller bare tage dem ud. De gør ikke nogen gavn, når det kommer til stykket. Moderne elnet har så meget støj, at det gør ingen forskel. Hvis der er lavvolt lytter i, og det er der altid, skift dem. Der er ikke ret mange elektrolytter, som er 20 år gammel, som er noget værd. I skal vælge en mærkespænding, der er 3 gange højere end den spænding, de skal arbejde ved. Det er en regel, jeg har 20 stjålet direkte fra Hewlett Packard. Sådan har de altid gjort. Og forbavsende mange af deres elektrolytter holder faktisk stadigvæk. Men i alt andet udstyr, skift lytterne. Hvis det er en 5-volt forsyning, 16-volt lytter. Hvis det er en 12-volt forsyning, 50-volt lytter. Hvis det er højspændingslytter, så er det et problem, for dem kan man stort set ikke købe mere. Det er typisk røreudstyr. Den gode nyhed er, at der er større chance for, at de faktisk overlever. Det, der er tricket ved dem, det er, at man skal bruge en variotrafo og skrue meget langsomt op for spændingen. Fra 0 til 230 volt på ikke under 10 minutter. Gerne et par dage. Giv den et par volt i ny og næ. Og så i løbet af et par dage kommer den op. Det gør, at oxidlaget bliver gendannet, bliver regenereret på de her elektrolytkondensatorer. Og hvis ikke væsken direkte er tørret ud, så vil de virke igen.
Hvis væsken er tørret ud, så kan man godt selv prøve at fylde destilleret vand på med en injektionsnål. Men man skal helst ikke kortslutte noget dernede og sådan noget. Så det er ikke en øvelse, jeg vil anbefale for amatører. Da vi startede Datamuseums gear-computer, havde vi 3 elektrolytkondensatorer, der ikke virkede efter den her procedur. De er så lavet af et firma, der ligger ude i Glostrup, som stadig eksisterer. Nu om dagen så laver de kondensatorer og spoler til audio-homeopati. Vi har faktisk tænkt på at tage ud og lave en reklamationssag. Det kan ikke passe, at de kun skal holde i 50 år. Men det er meget svært at finde nye kondensatorer i de her spændingsniveauer. Der er nogle få, sådan noget motorstart og sådan noget, men det kan man ikke rigtig bruge til dem. Jeg kan ikke anbefale det. Og det virker ikke med moderne lytter. Fordi isolationslaget vil gjort tyndere og tyndere for at få dem ned i fysisk størrelse. Den sidste regel, jeg lige har med her, det er e-prommer. Hvis man kigger i databladene for e-prommer, så står der, at de kan holde data i 30 år. Og hvis man laver lidt grundlæggende matematik, så kan man så se, at hvis udstyret er ældre end 1986, så skal man tage ørerne lige i munden. Det her er et problem i det virkelige liv. Der står måleudstyr rundt omkring, fyldt med e-prommer, som bliver brugt til meget vigtige ting, ikke mindst på hospitaler. Og så på et andet tidspunkt, så er det en af de der e-prommer, der taber en bit. Det er simpelthen en lille bitte kondensator, der sidder der, efterhånden forsvinder ladningen. Og så det firma, som byggede den, eksisterer ikke mere, og dem, der har købt konkursboet, eksisterer heller ikke mere. Og så må man sådan til at spørge, om der er nogen et sted, der har en Perkins Elmer massespektrometer-model, og om de vil tage en kopi af deres e-prommer. Meget venligt. Så hvis I har noget udstyr med e-prommer i, som I elsker højt, så sørg for, at der findes sikkerhedskopier af de e-prommer. Eller tag selv sikkerhedskopier af de e-prommer. Hvis det er e-prommer større end 4 kilobit, 27, 32 og op, så kan hver moderne e-prom-programmer programmere dem. Hvis det er de små, så kan de ikke, fordi de skal have negative forsyningsspændinger. Vi arbejder på at få noget til at virke ude i Datamuseum, så vi kan læse de der. Vi har blandt andet et gammelt dansk faktureringssystem liggende i 1702 e-prommer, vi skal have læst. Vi håber på, at det stadig er der. Hvis ikke man lige har den rigtige størrelse e-prommer, kan man jo prøve med noget andet. Det her det var et hack, jeg var nødt til at lave i min spektrumanalysator. Jeg ved ikke, om I kan se det her på billedet, men de tre ben her er lige løjet sammen. Fordi man skal helst ikke lade C-mors ben hænge og dalre og sådan noget. Men det reddede rumpen på mig, at jeg havde nogle, det er nogle flashchips, jeg har brugt her i stedet for. Men det er et stigende problem med e-prommer, så det skal I holde ørerne lige i munden på. Og så vil jeg så minde om, at vi har noget, der hedder Datamuseum i Danmark, og vi samler den danske IT-historie i alle dens former, hardware, software, dokumentation, interview med jeres bedstefar og alt muligt andet. Det lyder som om, at der er ved at være en løsning på vores lokale problemer. Men vi har vist ikke officielt sagt noget om det endnu, men der er håb for ugen. Det ligger i Ballerup. I øjeblikket har vi en kælder i Ballerup. Da det her billede blev taget, havde vi ca. 1000 kvadratmeter. I mellemtiden er der så en skydebane, der er flyttet ind i området her hen til den røde dør. Så vi mistede en tredjedel af vores areal. Og Ballerup Kommune har fortalt os, at de gider ind ikke have os hængende der mere. Så vi skulle ud og finde noget andet. Så vi flytter, når vi kan finde et andet sted, og det er muligvis fundet. Der er noget i gang. Det var de planlagte ord. Så spørgsmål, hvis der er nogen, der har nogen. Ja? Cesium-standarder behøves du ikke kalibrere. De holder den automatisk den rigtige frekvens. Fordi der ikke er noget, der rigtigt kan forstyrre dem. Med rubidium-standarder, baseret på det optiske princip, er der et antal fejlmekanismer. Sådan noget med, at det bliver absorberet ind i glasset og buffergasser og sådan nogle ting. Og derfor kan du aldrig rigtig vide, hvilken frekvens, når du bygger sådan en rubidium-standard, kan du aldrig rigtig vide, hvilken frekvens den har, for det afhænger af gastryk og sådan nogle ting. Så det er man nødt til at justere frekvensen ind på. Og det gør man så typisk efter en GPS i dag.
Det tager omkring en uge med den nøjagtighed, du kan få et GPS-signal ud og justere den ind til rigtig frekvens. Og så vil de typisk have et lineært frekvensdrift. Altså det vil sige, at frekvensen ændrer sig med et fast antal hertz per måned. Det er den mest brugbare. Altså det der 6 GHz signal ændrer sig med et antal hertz per måned. Og det kan man så vælge at kompensere for automatisk. Altså lave en matematisk model af, hvor meget den her driver, og så jeg lige vil sige, sætte en lille motor på knappen og dreje den ganske langsomt. Så kan man få det ned i ganske små tal. Alternativt kan man lade den styre ind efter GPS-modtageren, således at GPS-modtageren vil vandre udenom, hvad den her siger, men på lang sigt er de enige. Det har jeg tænkt mig at gøre. Det er en af årsagen til, at jeg leger med det der kort fra OZ1 GFY. At det har et par indgange, hvor man kunne sende signal ind fra en GPS-modtager, så kunne den jo så passende justere sig ind på det. Men der taler vi om tidskonstanter i dage og små uger, som gennemsnitstidskonstanter over GPS'en, for at få det til at passe. Men altså, det er jo ikke vigtigt, hvilken frekvens den kører. Det er vigtigt, at du kender frekvensen. Det er sådan set det, der er det væsentlige ved det. Andre spørgsmål? Ja? Ja. Ja, og jeg tror faktisk, de er to mere ude i deres depot. Okay. Tangemuseet har et rigtig interessant depot. Kan I huske dengang, de lavede den her danske Kevlet elbil? Kan I også huske, den kørte ind i banden i Forum? Den står derude. Inklusiv bulen. Totalt set er der nok op imod 10 gearcomputere på verdensplan. Der står en i Ungarn blandt andet. Vi har cirka 1,5 i Datamuseum. Teknisk Museum har et par eller tre. Det ved de ikke rigtigt. Tangemuseet har to eller tre i hvert fald. Og vi har jo et rygte om et par andre. Blandt andet har vi jo et rygte om, der står en i en tilbygning til et sommerhus et eller andet sted op på nordkysten. Som muligvis engang har kørt, og muligvis kan bringes til at køre, og sådan noget. Men det er vist nok lidt en sær ældre herre, der har den. Så det har været lidt problematisk at få kommunikation med ham. Men vi har en, der kører. Vores største problem med skrivemaskinen, den er slidt op, efter at have stået og hakket i mange år. Ikke? Men selve computeren kører faktisk godt nok. Ja. Flere spørgsmål? Altså det er målt ved at måle spændingen over den der 2 kilo modstand. Og så regne baglængs, ikke også? Jeg skal lige hele vejen tilbage her. Det derovre er mit bedste køb på eBay nogensinde. Det er et 8,5-cifret voltmeter. Den har stået på den tyske reléfabrik Kacher nede i Berlin som husreference. Og så havde de brændt et bit af i GPIP-bussen, så de solgte den billigt på eBay. Det er verdens bedste voltmeter. Man kan stadigvæk købe dem fra ny for ca. $6,000. Det gav jeg ikke for den. Og det sjove ved den, det er så, at så tog jeg selvfølgelig en kopi af firmwaren i E-Prom'en og gav mig til at disassemblere den. Og så viser sig så, at den har kommandoen XYZZY. Og hvis man så sender den, så siger den, I see no cave here. Og det er selvfølgelig meget morsomt. Det viser sig så, at de har brugt den simpelthen som terminator i listen af kommandoer. De skulle bruge et eller andet, der sluttede med, eller startede med et bogstav sidst i alfabetet. Ikke? Og det sjove af det hele det er så, at den strømforsyning, der står dernede, den har også XYZZY-kommandoen og skriver i displayet no cave. Og man finder sådan forskellige sjove ting, når man giver sig til at rode i gamle firmware. En af de sjoveste er den her oppe. Det er en funktionsgenerator, som er bygget specielt til teleselskaber. I gamle dage, før man lavede digital telefoni, der frekvens
multiplicerede man telefonkanalerne op af... Jeg vil jo sørge for batteri. Det er sådan lige på kanten. Hvad var det? Jo, giv mig håndmikrofonen. Der pakkede man telefonkanaler sammen ved at frekvensmultiplicere dem op, så de fik 4 kHz hver. Og den her, den er bygget til at måle sådan et bærefrekvenskredsløb, så den kan for eksempel hoppe 4 kHz af gangen deroppe og sådan noget. Der sidder en mikroprocessor og styrer det. Men det er en mikroprocessor, HP selv bygget. Det er en af de første rigtige microcontroller. Og i mange år var der ingen, der anede noget om den microcontroller, fordi der var ikke nogen, der havde datablad på den. Der var ikke nogen, der havde instruktionssættet på den. Det er der jo lidt udfordring i at disassemblere, ikke? Og det lykkedes faktisk. Senere har ham, der så designet den, været flyttet. Og så sker der det, som vi i Datamuseum kalder scene 1A. Og det starter med, at vi får en telefonopringning eller en e-mail fra en eller anden, som så aftaler at komme førstkommende torsdag. Førstkommende torsdag ankommer et ældre ægtepar. Han med en mælkekasse, papkasse eller to nettoposer. Hun med håndtasken og et meget bestemt ansigtsudtryk, fordi de skal flytte, og garagen skal ryddes nu, og han får ikke lov til at tage noget med hjem. Og der dukkede så faktisk et datablad på den her chip op, og instruktionssættet på den. Og det viste sig, at jeg havde disse simpladen stort set korrekt. Men det er faktisk en meget sjov opgave, hvis der er nogen af jer, der kan lide at lege med den slags. Jeg har rom i mit slikne, I er velkomne til at prøve. Hvordan disse simpladen man kode, når man ikke har instruktionssættet? Der er faktisk måder at gøre det på. Den der er en spektrumanalysator, som også er en af de første instrumenter, de laver med en microcontroller i. Og det sjove ved den, det er, at den er faktisk programmeret i Algol. Eller rettere en HP-dialekt, som de kaldte Wilgol, efter John Wheeler, som fandt på den. Så der er sådan, der gemmer sig historier inde bagved i de her mikroprocessorer. Jeg synes, det er morderligt interessant. Det er muligvis den eneste, der gør. Der er et følgeinstrument til den her op, som man sætter i den anden ende som modtager, som er sådan en avanceret type radiomodtager. Og hvis den finder fejl i sin rom, så giver den sig til at spille Fyr Elise. Ja, andre spørgsmål? Med alt tilhørende, plus alt muligt udenom, delermavsbomber og redningsudstyr og så videre. Hvordan starter sådan en Messerschmitt 110? Det startede med, at gartneren havde fået et stykke aluminium med nogle runde huller i, og en forklaring om, at i disse huller havde instrumenterne siddet på en Messerschmitt 110. Og så tænkte han, at jeg må hellere finde det, der mangler. Min oldefar nede på Møen havde som ambition at bygge sin egen fort. Fordi der lå jo stumper af dem i alle mulige vejkanter. Men på et tidspunkt gik det op for ham, at han blev nok nødt til at købe styret, fordi det så ud til, at folk klamrede sig til det. Ikke så langt sydpå her ligger jo flyvevåbnets historiske samling. Den kan også varmt anbefales nede ved Hammel. Der er pansermuseet. Ja, også det. De har lige fået en lokalplan nu. Vi var over besøgt i der flyvevåbningssamling. Og han har sådan et Nike-missil stående, pegende ud over markerne. Og det var fordi, at i flyvevåbnets lagersystem manglede det stadigvæk at redegøre på et enkelt sprænghoved. Og hvis det sad derop, så var det nok bedst den pegede den vej. Der er masser af gode historiske samlinger i Danmark. Jeg kan varmt anbefale Stevns
Koldkrigsmuseum. Der står en mekanisk computer nede. En skydecomputer. Mekanisk. Som de desværre ikke rigtig er kommet til at præsentere nu. Vi har hjulpet dem lidt med det. Den er det hollandske fabrikat Signal. Og da vi sådan fandt nogle tal på den, så henvendte vi os dernede. Og så sendte de os en kopi af dokumentationen. Det havde de i biblioteket. Historien er, at man byggede Langelandsforte og Stevnsforte samtidig. Og installerede de her computere. Så gjorde man Langelandsforte til museum, men de havde for længst smidt deres computer ud, så man hentede den ene af de to nede på Stevns og satte ned på Langeland. Nede på Langeland kan man se den, og der er skilte og alt muligt forklaret, men den er ikke koblet til noget. Den nede på Stevns er koblet til endnu, til den ene kanon dernede. Og vi prøver jo på at finde nogen, som havde mod på at prøve at starte den igen, for det kunne jo være sjovt. Men det er simpelthen en mekanisk computer med tandhjul og snækkegear og alt sådan noget. Og der, så vidt jeg ved, går der cirka 10 værnepligtige på betjenten. Men det er sådan noget med, der står ind og følger termometeret og stiller temperaturen ind, og en med vindhastigheden, og en med vindretningen, og en med, hvor langt det sidste skud ramte ved siden af, og sådan nogle ting. Og så styrer den så ellers kanonen op med, hvilken retning man skal skyde. Det er, jeg synes, det er interessant, men jeg må ikke tage flere nye projekter op for min kone i øjeblikket, fordi jeg er ved at bygge et hus. Ja? Der er også Industrimuseet i Horsens har også en flot samling gamle motorer. Ja. Så der er masser af nørd ting at gøre. Flere spørgsmål? Så vil jeg gå ud og se, om der er mere. Nå. Det kan vi nok godt indrømme, at jeg kasker nok mest til deal chips frem for QFFN P144, ikke? Jeg skal lige hilse på min kollega i Odense, fordi han er ret god til at han har måske en kopi. Så slipper man jo for at bruge huller. Ja. Også selvom man eventuelt bestiller planten. Men det han gør, han bestiller PCB, og så får han stensel med. Ja. Og så smører han lidt loddepasta på den. Og så i bagovnen. Jeg er godt klar over, at der findes masser af metoder. Mit problem er, at jeg gør det ikke nok til at opnå en rutine. Og så bruger han jo ikke kigge. Ja. Ja. Men jeg bruger det simpelthen ikke nok til at opnå rutinen. Altså, jeg har en del andre ting, jeg laver, så det her det er sådan noget, der... Altså, jeg laver i snit nok et print om året, ikke også? Og det er ikke nok til at opnå en rutine, som gør, at resultatet bliver godt. Altså, jeg tror, jeg har løjet nogle... 0,05 pitch, altså mini-deep, rimelig anstændigt, men når det kommer derunder, så er det ret tilfældigt, om det lykkes, synes jeg. Jo, men du skal stadigvæk have lavet dem på, ikke? Ja, men altså, der er nogen, der gider det. Ja. Altså, og jeg ser ikke mig selv primært som elektronikdesigner. Nej, men altså, det var jo også bare, at han har sagt, det er meget, meget lettere. Ja, det er det også. Selvfølgelig er det ikke også. Men det er ikke mit speciale. Jeg er mest software-mand, ikke også? Men jeg kan ikke dybe mig, når jeg får chancen.